Morgen. Hvad laver du der? Er det doping, det der, Mikkel? Og Mikkel, er det til drikke, du? Hvad sagde du? Kun 2 timer? Nå? Der er skiljespurt. Åh, for helvede! Hvor har du det på film? Hvad var det? Weekends. Har du gode ben? Det var Ben Maja, der kom forbi der. Sidste. Vi har fundet ud af, hvor den sidste er. Han sidder faktisk og styrer bilen. Den sidste mand. Det var første stop. Det var lige hurtigt info herfra. Jan har også problemer lige bagved igen. Han har faktisk ikke været op og tage før. Sidste 20 km har han siddet og tudet. Det har været for hårdt. Det er ører. Der er ikke nogen, der har en mulighed for overhovedet at følge med her, når Specialized går i krig. Sådan er det. Og se hvor nedtrykte det er. Nu bliver det taget endnu en gang. Vi skal også have en hyggelig aften jo. Vi skal også have en hyggelig aften. Så det er jo endnu en gang, man ser, så skal de spise igen, og vi har faktisk lige... Nu ser vi igen lige en vej, Bjarne han lige fandt her. Vi er inde på Egernvej i Horsens. Der er mange forskellige... Der har været mange arkitekter omkring her, og det er jo, vi er jo meget ops på lige at holde øje. Ja, så nåede vi Knud Hule. Vi skal lige herned og vende, og så er vi over på Knud Hule derovre. Det ser ganske glimrende ud. Skal vi den her vej? Kommer det hele banden kommer der. Kommer han der, han kommer. Det var ham der, du var gal med igen, det var ham der. 30 igen kun. Og ja, det kører for alle gruppen. Vi har godt nok en på sygehuset, men han er på vej ud. Det er jo udskrevet igen. Så skal være klar til aftensmaden. Så skal det jo igen, jeg må vise vej op ad bakken her. Fordi de er jo lidt sløve, dem jeg er med på tur. Så så er vi skulle komme til Jylland. Så er kilometeren over, det er 160. Men vi skal jo lige op og kigge på det, vi kører forbi. Det er jo ikke bare fornøjelsestur. Det kan være lidt kulturelt end at være her. Det har vi Ejer Bagnehøj. Fint ting her. Det er godt ud. Og der er ikke flere billetter deroppe. Alle de sløvpedalører der. Efternølerne kalder de dem.
bedre. Prøv at se knækken, han er helt færdig med. Ja, det kan han. Okay, der har vi så knægten, som ikke turde sige, at han ikke kunne være med længere, så han lagde sig ned i Munkbjergbakken, og så var det det, så tog det lidt tid det også. Så var med at samle ham sammen. Som vi ser, så er det jo et spistid igen. Vi har så kørt 45 minutter siden vi holdt sidst. Så, men der er jo nogen, der er nogen, der trænger til det, kan vi se. Der sidder nogle trætte cykelkammerater og fulder sig. Kan det passe? Hvad så? Er du frisk, Ronny? Jeg er til frisk. Nå, jeg har bare vælt det hele, jo. Hvor meget har du fået at drikke? Hvor meget har du fået at drikke? Det er fandme... Der er rundt i morgen med den der. Skineri igen. Hold da kæft, en udsigt, som han ville have sagt, Thomas. Ja, det er den der til venstre for til højre for. Ja, så den hule retur. Det er fælles flotteste cykel. Hvad så? Er du frisk? Er du frisk? Det er ikke sådan som i går, jo. Selv for sådan en lille bjergkæde som dig. Og så er vi klar? Er du klar til at få bank? Nu kan du på. Jeg har ikke med. Så er ude til det er testtøj. Hvad så? Okay, det er rigtigt. Du kan have en bukser på i dag. Det har jeg. Det er Pongo. Hvad laver I? 1, 2, 3, 4. Prøv lige at komme frem med den, Ronny. Jeg synes, I står nykker. Hvad så skal du gå ud og cykle nu, ikke? Det er jo tydeligt at se, at det er eksformanden, som ikke har sikkerhedstjekket sin cykel.